Tidligere var det den politiske højrefløj, der var positiv over for EU, mens venstrefløjen var kritisk. Men nu har forandringens vinde blæst i dansk ungdomspolitik, i det højrefløjen, bortset fra Dansk Folkeparti, har fået kolde fødder over for EU, mens venstrefløjen undtagen Enhedslisten vil mere union. Godt nok siger de borgerlige ungdomspolitikere ja til det indre marked, hvor tekniske handelshindringer er noget, man bedst lader markedet om at fjerne. Men når det gælder f.eks. fælles socialpolitik, fælles finanspolitik, fælles forbrugerbeskyttelse, har EU-skepsisen bredt sig. Og den folkelige selvbestemmelse skal være centrum, hvilket betyder, at EU skal bestemme mindre, men er fred og frihandel svaret på fremtidens EU i 2020. Venstrefløjen, ja, de vil mere samarbejde, der kan betyde en snævere union, hvor det solidariske centrum for finansskat, euroobligationer, europæiske mindsteløn, set i lyset af opgøret med sparekursen. Men spørgsmålet er, hvor langt solidaritet kan gå, når det gælder for eksempel asylpolitikken i EU. I næste 25 minutter skal vi have en debat mellem nutidens ungdomspolitikere, der er fremtidens politikere i begyndelsen af 20'erne, som Danmark, om Danmark på vej mod en ændret holdning til EU. Velkommen til Chris Preuss, som er fra Venstres Ungdom og også formand, og Alexander Grant Petersen, han er ligeledes formand, men det er så for Danmarks Socialdemokratiske Ungdom, kaldet DSU. Og Chris, EU bygger på en god idé om fred og frihandel. Det er et udgangspunkt, skal vi søge tilbage imod. Kan du prøve at uddybe, hvad du mener, Venstres Ungdom mener med det? Ja, det handler om, at EU i dag er en organisation, der fylder langt mere, end der oprindeligt var tilstrebet. I gamle dage der handlede det netop om frihandel og fred. Hvis man handlede med hinanden, så gik man ikke med krig hinanden, og det var en fornuftig idé. Men vi kan se, at EU er blevet ud til mange flere ting i dag, som vi ikke synes, det hører til. Det er, når EU begynder at blande sig i det sociale i de forskellige lande og ligeledes, som vi ikke mener, EU skal blande sig i. Det skal holde sig til fred og frihandel. Ja. Og hvad vil DSU med EU? Jamen altså, vi vil et Europa, som vi bruger aktivt til at regulere markedskræfterne, hvor vi sikrer sociale forbedringer for folk. Det er ikke et velfærdsstatens Europa, det må de enkelte medlemslande selv indrette. Men det er at sikre minimumstandarder, der gør, at vi kan gå op imod de her meget, meget store virksomheder, som ellers får lov til at sætte dagsordenen. Ja. Du skal have fat i minimumstandarder. Hvad er den? Så snakker vi jo om en social dimension i et indre marked, hvor der er tilladt bevægelighedsmæssigt. Er det sådan noget, vi taler om? Når Jamen for eksempel, når det bliver sagt minimumslønninger og finansskat osv., det er noget, som vi grundlæggende ikke mener, EU skal blande sig i. Det må op til det enkelte land at indrette det arbejdsmarked, det nogle gange vil. For det vil for eksempel betyde, at hvis EU indførte en minimumslønning, at vi i Danmark var nødt til at indføre den per lov, og det ville jo bryde med vores gode gamle arbejdsmarked. Og det er jo sådan noget, vi grundlæggende er imod. Men jeg kan være enig i minimumstandarder på for eksempel fødevarer, på tekniske standarder osv., synes jeg er en rigtig vej at gå. Så vi er enige om, uanset hvor du køber produkt i Europa, så ved du, hvad du får, og du er sikret et minimum af, hvordan tingene skal fungere. Altså, jeg går heller ikke ind for minimumslønninger. Altså, jeg går ind for, at man bevarer den danske model. Det, jeg synes, der er vigtigt, det er, at vi sørger for, at der er europæisk lovgivning, der betyder, at vi kan bevare strejkeret og konfliktret, at vi kan bevare den danske model, som vi kender den. At når man er i Danmark og arbejder, så er det på danske løn- og arbejdsvilkår. Og der ser vi jo altså bare desværre, at man i Europa stiller spørgsmålstegn ved det. Altså, der er kræfter, som gerne vil komme af med de her gode løn- og arbejdsforhold, som vi har i Danmark, men som en lang række andre EU-lande kæmper for også at få. Og der synes jeg, at vi skal bruge EU som sådan et fælles værktøj til gavn for borgerne, og ikke bare et værktøj til gavn for virksomhederne. Hvor man ser jo, når man kommer længere sydpå, det vil sige syd for danske grænse, så er der meget mere statsligt inde over med mindstelønninger osv. Og nogle gange så er man jo åbenbart spændet sig selv op, eller spillet sig selv op i et hjørne, sådan Frankrig, hvor man har vedtaget pensionsalder og lønninger osv. Og ikke rigtig kan komme ud af det, fordi det er de samme vælgere, dem, der skal stemme, det er også dem, der skal undgælde for, at man måske sætter pensionsalder op fra 55 til 60 eller 65. Hvor godt er det med, at nationalstaterne så blander sig i de egne forhold omkring mindsteløn og så videre? Men det mener jeg jo spørgsmålet op til nationalstaterne. Det er også derfor, jeg synes, det er spøjst, at Alexander mener, det er EU, der skal føre den kamp. Fordi nu har vi jo gode løn- og arbejdsvilkår i Danmark. Vi har også et godt system. Men så snart EU begynder at sige, at enten skal vi forsvare det, så er der også nogen, der siger, at de ikke vil have det system. Og når man lægger det over til EU, så er der også en chance for at blive afmonteret. Og det er der, jeg grundlæggende mener, at det skal ikke være EU noget blander sig i. Det er noget, vi selv skal bestemme, ligesom andre lande skal bestemme det. Jeg skal ikke blande mig i det franske arbejdsmarked, ligesom franske politikere heller skal blande sig i det danske arbejdsmarked. Det tilhører nationalstaten. Jeg synes ikke, det tilhører EU. Nej, men det lyder jo meget handlekraftigt. Altså, i Danmark skal vi selv bestemme osv. Vi må bare forstå, at der er jo grænseoverskridende udfordringer. Og grænseoverskridende udfordringer, dem kan man ikke løse alene
i nationalstaten. Og det er blandt andet, at når man har et frit marked, hvor man kan etablere sig, har etableringsret, man kan byde på opgaver på tværs af landegrænser osv., jamen skal man bruge den rettighed til så også at løndumpe på danske arbejdere? Det mener jeg ikke. Og derfor er det jo i danske lønmodtageres interesse, at vi har en EU-politik, som betyder, at når man laver de her altså grænseoverskridende handel for eksempel, at så er det til løn- og arbejdsvilkår, som vi kender i de lande, man så har sine aktiviteter i. Og det handler ikke om at miste, at franske politikere skal bestemme over dansk arbejdsmarked. Hvis der ikke er EU-lovgivning, ja, så er det slet ikke politikere, der bestemmer. Så er det slet ikke demokratierne, der bestemmer. Ja, så bliver det op til virksomheder at, hvad kan man sige, betale den løn, de lige synes, man fortjener. Og det er jo slet ikke sådan, vi kender det fra det danske arbejdsmarked. Men er der ikke et problem med noget, det er, ud fra det, Alexander siger, med det, vi kalder social dumping, af hvor der kommer de berømte østarbejdere, og de får altså måske 50 kroner i timen, og det er de glade og tilfredse med, og så kommer man til Danmark og får de 50 kroner, og så har man en mindsteløn, eller overindkomstmæssig mindsteløn på 100, 110, 120 kroner. Men det er og det, så vælger man jo på lang, jo selvfølgelig. Men det er jo det, jeg mener, som er op til Danmark at løse meget udfordring, vi har i Danmark, og specielt op til fagforeningerne. Altså her mener jeg, at det er vigtigt, at politikere ikke begynder at blande sig i det her. Fordi vi ser tit, at når politikere begynder at blande sig i sådan noget her, så fører det ikke nødvendigvis bedre eller gode løsninger med sig. Altså det mener jeg, op til arbejdsmarkedets parter og aftales ud af det her. Og så længe at løndumping foregår på ulovlige vilkår, det vil sige, at man slækker på sikkerhedskrav osv., så skal vi slå ned på det. Men vælger man helt legalt at ansætte nogen til en lavere løn, jamen så må vi jo sørge for, at vi kan konkurrere på andre ting, altså på, at vi kan give et bedre produkt eller nogle af de andre ting. Men det mener, en fagforeningskamp, det mener jeg ikke er en lovgivningsmæssig kamp. Fordi den eneste måde at komme reelt set udenom det her på, det er ved at vedtage en minimumslønning, og det tror jeg bare ikke er vejen frem. Fordi så afmønser man først grundlaget for stærke fagforeninger. Jamen det synes jeg er forkert. Altså, fagforeningerne opererer selvfølgelig i Danmark, de opererer også internationale lobbyer for forskellige lovgivninger osv. også på europæisk niveau. Og der er rigtig meget, vi kan gøre i Danmark, men det er jo svært for som dansk fagforening at bekæmpe arbejdsudlejning hos en virksomhed, der ligger i Litauen. Altså, der er jo nødt til at være nogle fælles regler i Europa. Og det vigtigste, og der er vi heldigvis kommet forholdsvis langt, men det er jo, at vi bliver ved med at stadfæste retten til konflikt. Fordi det er jo den, der oftest bliver, hvad kan man sige, talt imod. Det seneste sag, vi har haft med at gøre, selvfølgelig Ryanair, var det lovligt for dansk fagbevægelse at indlede ikke bare en blokade mod Ryanair, men også sympatikonflikter fra øvrige fagforbund mod Ryanair. Der fik vi den danske arbejdsretsord for, at det var lovligt. Og det skal vi selvfølgelig holde fuldt og helt fast i. Så der er en masse udfordringer, hvor det er vigtigt, at vi har står sammen på tværs af landegrænser, fordi danske lønarbejdere har selvfølgelig en fælles interesse med andre lønarbejdere fra hele Europa om at sikre gode, ordentlige standarder, så man har en løn, man kan leve af, man ikke bliver for syg af at gå på arbejde osv. Kunne man så ikke omkring det her problem, altså at EU sagde, at sådan som arbejdsforholdene er bestemt i de enkelte lande, sådan skal det også være? Altså jeg tænker på, det vil sige, at så når der så kommer polakker eller litauer og så videre eller andre til Danmark, så skal de have den løn, som der er aftalt på det danske arbejdsmarked. Og så er det jo lige så vel, som hvis der kommer danske lønmodtagere og arbejdere til Polen eller til Italien eller Tyskland for den sags skyld, så får man den løn, som der nu er aftalt dernede. Men det mener jeg igen, hvis man vil det i Danmark, så må det være en dansk opgave. Altså det tilkommer ikke EU. Det er lidt om EU. Jamen, det EU skulle gøre det. Nej, det mener jeg grundlæggende ikke, det skal. Jeg mener ikke, det er EU's opgave at definere de ting og sige, jamen er det så den her fagforening, som vi lytter til, eller den her fagforening, og hvilke aftaler vælger at holde i hævd, og hvad så med virksomheder, der ikke hører til under nogle af de her faggrupper osv. Altså, vi har en masse problemstillinger, som til Danmark at diskutere og afgøre. Men så er du jo imod det udstationeringsdirektiv, vi har i dag, fordi det siger jo klart, at man skal arbejde inden for de gældende løn- og arbejdsvilkår, der er i de enkelte lande. Og jeg mener bare, at når man på den ene side taler for EU's fire friheder, hvor kapital kan flyde over landegrænser, arbejdskraft kan flyde over landegrænser, man kan udbyde tjenesteydelser osv., så må der også være nogle basic regler for det. Altså fordi det giver jo ikke nogen mening for Europas borgere at gå ind for fri bevægelighed, hvis det fører til dårligere løn- og arbejdsvilkår for eksempel. Altså hvorfor skulle man så gå ind for fri bevægelighed? Der må ligesom være et regelsæt, nogle minimumstandarder, man opererer efter. Og det handler ikke om, at der så skal være mindstelønninger. Det kan man håndtere på forskellige vis fra arbejdsmarked til arbejdsmarked. I Tyskland har de lige indført mindstelønninger. Det tror jeg er meget godt for det tyske arbejdsmarked, fordi der er ikke særlig meget organiseret arbejdskraft, som i forhold til Danmark og i Skandinavien, hvor vi har tradition for at forhandle og har en dansk eller skandinavisk model. Og det er, bare, det er jo de arbejdsmarkedsmodeller, vi skal have til at passe ind i et princip om fri bevægelighed, for at jeg synes, at den fri bevægelighed fungerer.
Jamen, altså, jeg har grundlæggende ikke enig i præmissen om, at det er sådan, det skal fungere. Jeg tror simpelthen ikke på, at det bliver en gevinst eller en god ting, at EU går ind og blander sig i det her. Der er måske nogle af de rigtig fattige østeuropæiske lande, eller dem med svage fagforeninger, der vil få en gevinst i, at der bliver sikret det her. Men jeg er heller ikke i tvivl om, at de lande, hvor du har en aftaleret, som foregår uden staten blander sig, at det kommer til at være en svækkelse af dem. Og der er mere nogle gange, det frie initiativ og det private initiativ er langt bedre at stable frem end statsløsninger. Ja. Vi skifter spor, fordi noget, som normalt ikke snakkes alle meget om, når vi taler om EU, jo, der er lidt noget med nede i Bruxelles og Strasbourg osv., men den udenrigspolitiske del af det, hvordan stiller DSU sig til, at EU ligesom er fælles om noget udenrigspolitik, altså en større stemme måske ved 28 lande frem for 28 forskellige stemmer? Ja. Altså landene er jo suveræne, så det er klart, at man som hvert enkelt land skal have sin egen suveræne udenrigspolitik. Der er også forskellige interesser. Men Europa har klart også en fælles interesse i at tale sammen og samarbejde og tænke fælles på udenrigspolitik. Noget af det, vi for eksempel foreslår, det er, hvis vi nu bare kunne starte med at få vores udviklingspolitik i Afrika, få den endnu bedre koordineret. Altså det vil sige, stille nogle krav til alle lande om at være med til at bidrage. Vi står for eksempel med en kæmpe flygtningekrise lige nu. Der kunne noget af bidraget være, at flere lande, ligesom Danmark, tager og yder bistand. Men at vi også får tænkt det sammen, sådan så vi i Danmark ikke gør én ting, og i Sverige noget andet, men at vi i fælles europæisk regi tænker sammen. Det gør man allerede nu, men det tror jeg, man vil kunne blive endnu bedre til. Men altså, det er jo klassisk, at når vi har store internationale konflikter, tager Irak-krigen for eksempel, så tror jeg, det er svært at blive enige i 28 lande, og jeg mener heller ikke, at man skal ligge suveræniteten hos Europa, når det handler om udenrigspolitikken. Det mener jeg ikke er vores interesse. Men hvor langt skal man gå så med udenrigspolitikken for at have noget fælles og en fælles stemme i verdenssamfundet? Altså jeg mener, at de tilfælde, hvor man kan opnå stor enighed, skal man gøre det, men jeg er også ligesom Alexander uenig i, at det er noget, vi skal afgive suverænitet til. Ved at se, hvordan nogle af de lande, der eksporterer meget gas fra Rusland, har været fortæller for, at man skal fjerne sanktionerne fra Rusland og være eftergivende over for det, hvad de gjorde på Krim, og det ligger slet ikke i tråd med de værdier, Europa er bygget på, og specielt ikke, hvad EU er bygget på. Så jeg mener også, at den suverænitet skal blive ved medlemsstaterne, og i de tilfælde, hvor man kan blive enige, skal man selvfølgelig også gøre sin sag gældende, men så er jeg også enig i, at koordinering af bistandshjælp, koordinering af mange ting, kunne man godt gøre bedre, hvor det måske ikke er en politisk udmelding, men en politisk handling, man kan koordinere. Men hvordan får man så koordineret, når du nævner det der med, at der er nogen, der er afhængig af gasinteresserne fra, eller gassen fra Rusland, så kan man jo aldrig blive enige, fordi så vil man lægge mere vægt på det, man vil på når man ikke får gas. Men der er nogle politiske områder, hvor man måske godt kan nå en enighed. Det går man ikke kan med Rusland, men der mener jeg heller ikke, at projektet Europa er så vigtigt, at vi skal være villige til at give afkald på vores grundlæggende syn på verden om, at sådan en aggression ikke er lovlig, for at vi kan nå et enigt Europa. Altså der mener jeg, grænsen går, at vi også skal huske vores egen integritet og sige, at det er vi ikke villige til. Men jeg synes faktisk, at Rusland er et eksempel på, at trods enorme forskelligheder og enorme interesser, så lykkedes det jo alligevel os, der synes, at EU var nødt til at have en eller anden form for kurs over for Rusland, der blandt andet betød økonomiske sanktioner osv. Altså vi fik jo trods alt bundet eller sikret nogle sanktioner over for Rusland, som jeg tror, hvis vi ikke havde haft en eller anden form for fælles udenrigspolitik, så var vi ikke kommet dertil. Altså hvor havde Tyskland for eksempel placeret sig i den sammenhæng? Italien, Grækenland osv. er jo andre eksempler. Så det der med, at vi tænker udenrigspolitikken sammen, det giver altså, når vi gør det godt, også Danmark mere power, fordi det rykker selvfølgelig ikke noget, hvis vi alene laver sanktioner mod den russiske økonomi. Det vil vi tabe på i det store hele. Men hvis vi gør det sammen i Europa, så kan vi faktisk rykke på det. Det synes jeg faktisk, der er et bevis på. Det er bare en lidt tankeeksperiment. Hvis man ikke havde en vis fællesskab, eller helt fællesskab omkring udenrigspolitikken, og så tænker jeg også tilbage sådan set til mellemkrigstiden, hvor hvert land førte sin udenrigspolitik. Hvordan tror du så, der er frit slag i bolledejen, hvordan tror du så, at det havde været med Krim for eksempel? Hvordan havde man de 28 nuværende EU-lande, hvis de ikke havde været med i EU? Sådan noget, hvordan havde de reageret? Altså, det er altid svært at spekulere på det. Jeg vil godt lige starte med at give Alexander lige ret. Det er også det, jeg siger, når man kan blive enige, så synes jeg, man skal gøre det. Altså, det er slet ikke det, jeg siger. Jeg mener bare, at vi altid skal holde for øje, om vi opgiver for meget selv i den proces. Og nu har vi set flere gange, at nogle lande har talt for, at vi skal rulle sanktionerne tilbage, for nu bliver de presset af Rusland. Og det er derfor, der synes jeg, at vi ikke skal give op på vores holdning til det. I forhold til, hvor vi har været, der er det jo et ret stort tankeeksperiment. Jeg tror, at nogle lande har været markant hårdere over for Rusland, og nogle har været markant mere opbakning til Rusland. Altså, jeg tror, at som hver kompromis, så trækker enderne lidt sammen, at man mødes mere på midten i den holdning, man nu kan få igennem.
Men man havde vel havde man fået det samme enighed nu, hvor man ligesom er nødt til, når man er, nu er ved EU og så videre, så kan man, må man prøve at finde ud af kompromis og sådan noget. Havde man fået det samme enighed og nået den samme enighed, når det var staterne hver for sig, som ikke var med i noget, der hed EU? Nej, vi havde ikke fået den samme brede kreds, der var enige. Jeg tror måske, jeg havde fået en mindre kreds, der var på hårde sanktioner, og en anden kreds, der var for, at man eftergav og tilgav Rusland i situationen. Yes. Vi er stadigvæk noget med fælles problemer, og er noget, der i hvert fald er grænseoverskridende, så er det et miljø. Og der er noget, der hedder Paris, december. Hvordan skal EU stille sig, hvordan skal Danmark stille sig omkring? Jeg synes, hedder det. Jeg synes, klima, hele klima- og miljøområdet er jo en eller anden form for europæisk succeshistorie. Altså, i 90'erne der stod de fleste venstreorienterede typer og var harceleret imod Europa og brugte særligt miljøpolitikken som det store eksempel på, hvordan at Europa virkelig bare og EU virkelig bare havde lave standarder, og det hele handlede om kul og sort energi. Nu er det jo faktisk Europa og EU, der er gået forrest, særligt i kraft af Danmarks hjælp og den indsats, Danmark har lagt. Vi har både haft kommissærer på området, men har også bare haft regeringer, der virkelig har prioriteret miljøindsatsen. Så i dag er Europa jo medspiller og ikke modspilleren. Og jeg synes, at man vil gøre alt, hvad man kan for at nå en fælles aftale i december. Det er jo så i FN-regi og en verdensomspændende aftale, og nogen er mere optimistiske, end jeg måske er. Men vi har trods alt fået nogle, hvad kan man sige, development goals her i forbindelse med FN-topmødet i New York, som gør, at vi er et skridt nærmere på faktisk at løse det her globalt. Så jeg synes, at Europa er succeshistorien, og EU er den progressive succeshistorie om, hvordan kan vi rent faktisk fælles europæisk investere i klimaet. Men der er jo langt endnu. Altså, vi er stadig afhængige af russisk gas, for eksempel, som vi talte om lige før. Vi mangler stadig sådan et ordentligt europæisk infrastruktur for energi. Der kan gøres meget på vindenergi endnu. Så der er stadigvæk et godt stykke vej. Men det er tåbeligt, at Danmark skulle føre sin helt egen selvstændige energipolitik, for eksempel. Det får vi meget mere ud af at tænke sammen. Særligt, hvis de grønne løsninger også skal være varige. Ja. Hvad siger du til området her? Her tror jeg, at Alexander er meget enig. Jeg tror også, det giver en synergieffekt at arbejde sammen om det. Jeg kunne godt ønske mig nogle gange, at Europa var lidt mere ensrettet i forhold til, hvordan man implementerer mange af de løsninger her. Der, selvom nogen ikke er enige, så synes jeg, at vi i Danmark nogle gange implementerer de regler for hårdt, men det er et udelukkende dansk spørgsmål. Det er os selv, jeg synes, der burde nogle gange have op i os selv. Men jeg synes, de europæiske løsninger viser, at man kan rykke noget her, fordi som man siger, altså gasserne stopper ikke ved grænsen, de går også på tværs og ødelægger vores andres klima, hvis ikke man passer på. Så det synes jeg er noget af det rigtige skridt. Nogle gange kunne jeg godt tænke på, at man tænkte lidt mere langsigtet. For eksempel den her infrastruktur for energi og klima i Europa, er jo noget, man har snakket om i længe, men man tør ikke at lægge en plan for de næste 30 år, hvordan det her skal implementeres rent faktisk lykkes. Og der synes jeg, noget af det Europa kunne, det var at lægge de langsigtede planer, fordi det bliver, synes jeg nogle gange, meget hoppen fra tue til tue. Inden for en 5-6 år, så har vi det her problemstilling, så fikser vi det, og så videre til næste, hvor jeg ikke altid synes, løsningerne bliver implementeret og gennemført ordentligt. Men nu har vi så lige sådan lidt indrigspolitisk, vi har en venstre regering nu, og den er blevet kritiseret for en senere tid for at ligesom at trække i land, når det gælder miljø og klimaspørgsmålet. Men alligevel ser det som om, vi er foran, fordi de andre er så meget bagud. Men er det ikke et forkert signal at sende? Jo, altså der er jo ingen tvivl om, at ambitionsniveauet er forskelligt. Altså en socialdemokratisk regering vil have et større ambitionsniveau, når det handler om investeringer i klimabekæmpelse af klimaforandringerne. Og jeg må bare sige, lad os sige, at vi havde et Europa med lavere ambitioner, med lavere 2020-krav osv., ja, så vil den danske venstreregerings ambitioner bare være endnu lavere. Altså, den der idé om, at vi ikke skal have højere ambitioner, end det, vi kan blive enige om fælles europæisk, det synes jeg er dårligt for Danmark. Fordi vi har vist, at vi faktisk kan være forgangsland og presse Europa i den rigtige retning. Og fordi jeg ikke synes, det gør noget, at danske virksomheder er på front i det her. Vi har en high-tech-industri inden for det her område også. Vi har en helt grøn industri, som vi kan tjene penge på fremadrettet. Så det er ikke, synes jeg, dårligt, at vi har høje ambitioner, og at vi stiller større krav til os selv, end hvad man måske gør, kan blive enige om europæisk. Fordi jeg synes, at de europæiske målsætninger er for lave. Altså, men det gør venstre regeringen jo tydeligvis ikke.
Ja, jeg synes altid, man skal føre politik, hvor jeg synes, det giver mening. Og der er nogle eksempler, hvor jeg synes, Danmark fører en dumstædig klimapolitik. Det var en NOx-afgift, som den tidligere regering hævede til det femdobbelte, hvor det betyder, at Aalborg Portland, den cementfabrik i verden, der producerer mest grønt cement, altså noget, vi alle sammen skal bruge, det kan vi skal producere grønt, betyder, at den ikke havde råd til at udvide deres produktion. Det betyder, at folk de købte deres cement fra Tyskland eller England eller Sverige, som var langt mere forurenet end dansk cement. Altså der mener nogle gange, vi træffer nogle dumme valg, der ikke gavner miljøet. Det er det samme med, at vi i forhold til meget, du må gøde på danske marker. Nogle marker ude i Vestjylland, der burde du gøde markant mindre, fordi det er sandet bund, hvor du løber direkte ud af vandløbene, mens du har noget godt leder muld i den østlige del af Jylland, hvor du sagtens skulle gøde mere. Og der mener jeg nogle gange, at vi ikke helt er fornuftige i forhold til den politik, vi fører, hvor man sagtens skulle regulere det efter, hvilken jordbundstype du har, og hvor man sagtens skulle sige, at når Aalborg Portland laver den grønneste cement i verden, så skal vi da ikke prøve at begrænse virksomheden. Vi skal netop sørge for, at den eksporterer mere af det, fordi på samlet set på verdensplan gør det en forskel. Det kan godt være, at en lille øgning i Danmark CO2, men hvis det på samlet verdensplan sænker det markant, så skal vi også ture og tænke internationalt. Men det der lyder jo som om, at vi nærmest er enige, så er der nogle enkelte afgifter, der skal justeres lidt, og så vil Venstre og Socialdemokratiet egentlig være enige på klimapolitikken. Det er jo bare ikke tilfældet. Altså, Venstre har været med til at aflyse vindmølleparker, som vi ville opføre i Danmark for at være med i forskellige forlig. Venstre har aflyst de ambitiøse mål, vi har haft for klimaet, da der kom en ny regering til. Så på selve målsætningerne, der vil Venstre markant mindre. Og det er også fint nok, så skal man bare stå ved det, så skal man ikke sælge sig selv som en grøn regering, fordi man er ikke nogen grøn regering. Og jeg er helt med på, at man kan lave justeringer, og man kan se på, jamen, er der steder, hvor man kan få lov til at gøde lidt mere i forhold til andre steder, og kunne man for eksempel opføre nogle mere miljøvenlige svinestalde, så man kan få lov til at have nogle flere svin. I dag der er det koblet sammen med, hvor meget markareal og så videre du har. Sådan noget kunne man sagtens gøre op med for mit vedkommende, men det er jo nogle småjusteringer, når man samlet ser på, at man jo skrotter de her ambitiøse planer i sidste. Vi har lige 3 minutter tilbage, som jeg godt vil have noget, som I har skrevet, nemlig at Danmark skal holde sig uden for eurosamarbejdet, da den danske pengepolitik ikke skal dikteres af lande som Grækenland, Spanien og Italien. Ja. Er det virkelig Grækenland og Spanien og Italien, der dikterer det? Nej, men det er jo blandt andet de lande, der er med til at beslutte EU's pengepolitik, og det mener jeg grundlæggende noget, der bør holdes i Danmark. På mange måder giver det mening at samarbejde, men hvis du skal have en fælles finans- og pengepolitik, så bør du også have en fælles socialpolitik, fælles arbejdsmarked osv., for ellers så giver det ikke mening at have en fælles finanspolitik. Og der er jeg ikke villig til at overdrage finanspolitikken, for det betyder, som altså sådan helt grundlæggende, at så bør du også koordinere de andre områder. Og det synes jeg igen ikke er EU's område, eller det synes jeg ikke, EU bør blande sig i, og så er det naturligt, at man ikke synes, man skal deltage i en finans- og pengepolitik, der er fælles. Jamen, jeg vil sige, den del af det er vi jo egentlig med i. Altså det her spørgsmål, det er, hvad skal der være på mønten? Altså den danske krone er jo bundet fuldstændig op af euroen, som det er. Og jeg går ikke ind for, at Danmark skal tilslutte sig euroen nu eller i morgen. Jeg synes, konstruktionen bag euroen, som den er lige nu, er forkert. Men at bilde sig selv ind, at vi så vil ikke at have euroen i stedet for kronen, står fuldstændig fri og kan og føre vores egen politik, er jo forkert. Vi er jo bundet af den finanspagt. På pengepolitikken. På finanspolitikken har vi jo nogle muligheder. Og selvfølgelig har vi sagt ja til finanspakken, der gør, at vi har nogle begrænsninger for underskud. Det synes jeg nu også, altså det er ikke for vores skyld, at man har lavet begrænsninger på underskud. Det er alle de andre, der ikke kan finde ud af det. Og det er jo naturligt nok, hvis man har en fælles pengepolitik, så skal man også begrænse, hvor meget folk har i underskud. Min pointe er bare, hvis man kan ikke helt med ind i det, så skal EU også, mener jeg, bestemme over finanspolitikken, hvis du skal have en levedygtig møntfod. Og det mener jeg ikke er EU's opgave. Men når man lige til et spørgsmål, når man så Danmark er med i euroen og fører den, og den kan svinge lidt efter aftalen. Så når eurolandene de siger, at nu skal det være sendt til bordet, og så skal vi finde ud af, om renten skal stige eller ej, og sådan noget. Så kommer vi ud og meddeler det, og så går der 5-10 minutter til Danmark det samme. Ja, på pengepolitikken. Hvad er forskellen? Så kan vi vælge at sige, at vi ikke længere vil binde os til euroen. Mm. Altså det kunne man jo, men det der pengepolitisk, der har vi bundet os meget op, fordi der er vi ting, vi er enige i den måde, EU vil styres på. Men finanspolitisk er der jo meget forskellige måder, man gerne vil agere på. Og der synes jeg bare, det igen er opgave til Danmarks måde at definere det på, fordi vi skal ikke være med til at definere den samme finanspolitik, som alle andre lande har. Og det er slet ikke deres opgave at definere, hvordan vi skal styre vores offentlige brug, offentlige investeringer osv. Men det gør de jo. Sidste bemærkning. Ja, det gør de jo. Sådan som det er skruet sammen i dag, så er der en finanspagt, der sætter meget klare rammer for det offentlige underskud og den strukturelle balance. Og det er dybt problematisk, hvis man vil føre en mere progressiv økonomisk politik. Godt. Det blev de sidste ord, og det var fra Alexander Grant Petersen. Jeg husker ret. Det var det, ja. Fra DSU, Danmarks Socialdemokratiske Ungdom, og Chris Preuss, som er fra Venstres Ungdom, og de er begge øvrigt formænd for diverse, de to ungdomspolitiske partier. Tak til jer begge to, og tak til seerne.